Det her, det er Custom Vision AI. Og herinde har jeg uploadet en masse forskellige billeder af en masse forskellige øl, og jeg har prøvet at gøre det så virkelighedsnært som muligt med en masse forskellige scenarier. Jeg har Budweiser, Carlsberg, Corona Extra, Guinness, Heineken og Tuborg. Og hvis man går ind i performance, så kan man altså se her, hvordan ens model den ligesom har fuldført træningen med sandsynlighed og præcision. Man kan også vælge at skrue op og ned for, hvor validt skal det være. Altså skal det være 100% før den ligesom genkender øllen, eller skal det være 50%? Hvis man går ind i træning her, så er der to typer. Der er en hurtig træning eller en avanceret træning, hvor den træner op i skyen. Du kan vælge, hvor mange timer du gerne vil have på. Og vi kan jo lige prøve at tage et hurtigt testbillede her. Jeg tager en Tuborg og lægger ind. Og så får jeg altså en sandsynlighed, der hedder 99,7% chance for, at det her det er en Tuborg. Man kan også vælge, hvad for en iteration, at man gerne vil tage testen på. Jeg har kørt 9 iterationer, og det er altså det mest præcise, jeg har fået indtil videre. Og det smarte ved Custom Vision AI, det er, at jeg kan eksportere. Jeg kan simpelthen tage den her model, og så kan jeg eksportere den til TensorFlow Lite. Så jeg klikker TensorFlow Lite og trykker eksporter. Jeg får downloadet en fil ned, som jeg så kan bruge i min app. Hvis jeg så åbner min app, så kan I se her, at jeg har min fil lagt ind i min assets mappe her. Og den bliver ligesom kørt igennem min TensorFlow model, hvor den ligesom henter filen fra assets ned. Og vi kan jo lige prøve at lave en demonstration af, hvordan det går med det. Så jeg tager min app. Jeg går ind her og trykker Capture Image. Tager et billede af min Tuborg. Trykker OK. Og så får jeg altså en sandsynlighed. Og det her, den regner med, at det her det er en Heineken med en sandsynlighed på 23%. Det var jo ikke det, vi gerne ville have.